Jeg har den store fornøjelse af at præsentere den nye video. Selvom det ikke er særlig sjovt, vil I være vidne til noget rigtig sjovt og noget ikke så sjovt. Hovedparten ikke er så sjovt, men I kan godt glæde jer. Vi ses i Bilka! Og så gik startskuddet endnu en gang til natteprogrammet. Vi kører ud af dødsvejen, og vi kommer ingen vegne. Ja, jeg har altså fået endnu en gæst. Ja, det er dig. Jeg kan egentlig ikke lige huske, hvad du hedder. Men altså, det der er specielt ved dig, det er noget med din alder. Min alder, den er 43. Og jeg ligner en på 43. Specielt. Meget specielt. Og jeg er manden, måske øksbror. Kan du fortælle lidt om det? At du er manden? Ja. Uden skæggets bror. Ja, hvis de kære seere på YouTube skulle have fulgt med i andre afsnit, så vil de se i videoen DK Gust, at der er optræder en figur kaldet Johannes Nordgaard. Og det er altså Johannes Nordgaards bror. Og søn. Ja, hvordan kan det egentlig være? Det er en meget pudsig historie. Vil du høre? Ja. Da jeg blev født. Jeg kan ikke huske den. Anders, fortæl. Du kan godt huske den. Jeg har fundet fortællingen. Det var jo noget med, ja, at når mor, far, farbror, morbror og søn plus grandkusine blandes sammen i én seng, så kommer der noget mærkværdigt ud af det. Derfor er det lige, at I ikke helt har styr på, om du nu er Johannes Nordgaards far eller hans bror. Så I siger bare, at han er begge dele. Au. Du skal passe på. Jeg synes, din teori er meget interessant. Anders. Jeg mener, at det var den rigtige historie. Det er rigtigt. Som jeg husker den. Men det show, Dødens Vej, der
hopper vi. Så tilbage til dig, Anders. Og nu får I så et stykke musik. Det er duoen viser til mig. Som Det var en lille forsmænd. kan I have det godt så længe. Ja. Ja. 1, 2, 3. Vi siger skål, skål, skål. Og skål, ikke nu. skål, Nu. skål. Ja. Skål, skål, skål.